Uha. Så er jeg på Madeira. Købte billetterne i går morges. Og som man måske kan høre på mig, er jeg en lille smule forkølet. Men jeg har en uge og lidt til fri fra skole. Jeg har lige solgt min Mitsubishi, og jeg skulle finde på et eller andet at lave. Så nu er jeg her. Så jeg er lige kørt op til São Vicente, som er hvor jeg står nu, og kameraet ligger oven på bilen. Og jeg synes godt nok, det er vildt at kigge på. Der er meget stille her. Sådan en lille bjergby. Det er sjovt, fordi jeg havde tænkt, at jeg ville sådan kunne gå rundt, og det kan jeg også godt, men det er sådan, hvis jeg lige skal gå ned ad gaden, så skal jeg lige sådan 200 meter ned. Jeg er lige kommet frem til der, hvor jeg skal bo hele ugen. Og altså i forhold til at skulle vandre, så ser det ret godt ud. Fordi der er bjerge, og der er bjerge. Det er sådan en, jeg er i en dal, hvor at den vej ud af, det er havet. Og den vej ind, det er en dal, som fører hele vejen ind over Madeira. Så nu skal jeg tjekke ind og se, hvordan det ser ud, hvor jeg bor. Det er 25 grader, og solen kommer ud i dag. I dag skulle være den varmeste dag. Det er også ret varmt. Og jeg tænker, at hvis jeg skal begynde at gå her om lidt, så bliver det virkelig varmt. Men det er også meget lækkert. Hej. Hej Mia. Hej. Hej. En lille vappe. Ja. Hej. Hej. Jeg tror, det er skarpt nu. Men det er lidt svært at se, der hele bomber. Så når man tager sådan nogle spontane ture, så kan man også komme til at gå spontant den forkerte vej. Så alt det, der lige lidt op til det her, det er mig, der egentlig bare er gået den forkerte vej. Og jeg tænkte også, det er en lidt mærkelig vej, det her. Og endnu mærkeligere, da jeg gik forbi, faktisk det er på vej til lige nu, hvor der er nogle folk, der sådan fester, virker det til. Men så lå der en riffel på en pude på et bord lige hernede. Altså en riffel. Så det kan være, at jeg skal gå tilbage. Så nu slukker jeg og går stille forbi. Det jeg skal nu er at gå faktisk fladt, hvilket er ret vildt. Og følge det her vand, der er nede ved siden af mig hele vejen. Det er der. Men ja, så det er en lang tur. Man skal have lys med, som jeg ikke har. Men nu prøver vi. Jeg tror, der er et flot vandfald. Men det er lidt ærgerligt, det er på skyggesiden. Så jeg tænkte,
at jeg skal måske finde nogle ture i morgen, og generelt bare, når jeg planlægger, så skal jeg gå efter, at der er sol der, hvor jeg går, fordi det er lidt kedeligt og mørkt. Ja. Her er der i hvert fald noget vand. Så når man går og kigger ned på det her vand her, så tænker man, jeg ved, om der lever noget. Er der fisk i det? Og lige før, jeg skulle lige til at filme det, så gik jeg bare stille og roligt her langs stien. Så kiggede jeg ned i vandet, og så tænkte jeg, okay, nu er der faktisk en lige der. Der er en fisk. Der er fisk, der svømmer ned i det her vand. Og en stor en her også. Lige der. Og de svømmer sådan. De svømmede lige før bare. Der er en til. Og så prøver de at svømme fra en. Og så går det ret langsomt. Indtil at de så vender om, hvor det så bare fucking turbofart. Så jeg sidder her nu. Kommer der en bil, så nu gider jeg ikke at snakke. Hvad siger du? Okay. Okay.
Så den her dag, den starter med fejltagelser og en ged. I morges vågnede jeg klokken 5 af mig selv og tænkte, så griber jeg bare den mulighed at køre op på Pico Riccio, eller det højeste bjerg. Og jeg hoppede i bilen, GPS'en var allerede sat, fordi jeg sad og kiggede på det. Og så kørte jeg bare afsted. Og så til sidst, da jeg kom frem, så tænkte jeg lidt, er jeg skarp? Nej, der. Jeg ved hvornår, at jeg begyndte også at køre meget opad, fordi da der var 10 minutter tilbage af turen, så var jeg stadig ret langt nede. Og da der så var 5 minutter tilbage, der stoppede jeg og kiggede på telefonen og kan se, at jeg havde sat GPS'en måske bare et par kilometer til venstre fra hvor jeg skulle have været. Og de par kilometer skulle man tænke, det kunne jeg jo bare lige køre. Nope. Det tager en time og et kvarter at rette den fejl og køre hen til der, hvor jeg gerne vil have kørt hen, fordi at jeg har sat GPS'en til at kunne nå solopgangen op på det højeste bjerg. Og var i god tid, der ville have været 45 minutter fra mit hotel. Det er hårdt at gå og snakke. Men ja, jeg har så kørt 50 minutter her til The Valley of the Nuns, som også er et fint sted. Men her der skal jeg gå 4,5 kilometer op ad bakke. Og jeg ser ikke solopgangen, fordi jeg kommer til at gå op ad bakke. Så lidt en fejl. Så nu ser jeg morgensolen op på toppen her, men jeg havde egentlig virkelig håbet på bare at køre op på toppen, efter at have gået så langt i går. Men nu tager vi lige så mange højdemeter som i går på en tur. Så ikke man kan se det. Der har været skovbrand. Alle træerne er helt sorte i bunden. Det er bare, jeg har ikke lige kameraet sidder spændt fast heroppe bag mig. Nu kom jeg bare lige rundt om min kant her på Pico Grande, altså helt oppe på toppen. Og så blev det lidt vindstille. Og meget stille. Altså sådan, når jeg kigger ned, og jeg kan se ret langt, så der er ingen der på vej herop. Og jeg kan egentlig godt forstå, hvorfor, når det er så stejlt. Så vejen ned er lidt voldsom, fordi den går bare nedad. Altså man skal helt ned dernede og stå. Altså helt dernede og stå. Og det sker meget hurtigt. Altså så der er ræb eller sådan metalsnor til at hive sig op. Jeg tager det meget langsomt. Meget pænt, meget langsomt.
Så nu er jeg på vej op på toppen af Pico Torres, hvordan man udtaler det. Og som man kan se, så er det ret vådt. Og jeg har pakket mit kamera væk, så det er jo telefonen nu. Det er en meget fin trail. Der er bare sten, pinde, asfalteret-agtige sten hele vejen. Ja, det er vådt. Det regner ret meget. Men ja, det er sådan på toppen. Og toppen hedder Pico Torres. Pico 1,85 kilometer i højde. Men jeg har så kun gået 400 højdemeter. Hvilket føles meget nemt i forhold til de sidste ture. Så nu er jeg på toppen af Pico. Det er blevet lidt koldt, fordi mine bukser er regnet igennem. Jeg havde ikke taget regnbukser med, fordi jeg tænkte, så meget kommer det ikke til at regne det alligevel med det. Jeg tænkte, regnjakke giver mening. Men jeg skulle også have haft regnbukser med, fordi de er så våde, at vandet er begyndt at løbe ind. Og så ned af mine ben og så ned af mine sko. Så det er lækkert. Til gengæld er min overkrop dejlig varm, fordi jeg har et godt inderlag og et mellemlag og min skaljakke. Så det er ikke fordi jeg fryser, men det er ikke så lækkert som det kunne være. Så det er udsigten, som man kan se hele vejen. Jeg tror ikke det kommer til at ændre sig lige foreløbig, fordi det virker sådan ret tykt, og jeg kommer ikke til at blive her, fordi jeg skal hjem og have nogle tørre bukser på. I can't do everything.